Hej, og velkommen til dig, Sofie Maj. Tusind tak. Det er dejligt, du gad at komme forbi. Selvfølgelig, og tak fordi jeg måtte. Det er vi utrolig glade for. Nu har vi jo ikke haft muligheden for at snakke så meget sammen før, så gerne høre lidt om dig, og hvem du er, og hvad du egentlig går og laver til daglig. Ja, men jeg er 23 og er oprindelig fra Jylland, Sønderjylland, det mørke Jylland. Og jeg er flyttet over for 2 år siden cirka, bor i København. Og ellers så laver jeg egentlig, for nylig sagt mit fuldtidsjob op faktisk. Nå. Så nu laver jeg primært True Followers og Instagram-kampagner. Ja, det var vildt. Hvad lavede du før? Du sagde fuldtidsarbejde, hvad var det? Jeg var office manager hos en virksomhed, hvor lidt det samme som Piccoline. Ja. Og jeg sådan lavede alle mulige små opgaver hos en virksomhed på Østerbro. Ja, og det er da sjovere at være din egen chef. Ja, hvem vil ikke det? Nej, det kan jeg da godt forstå. Hvordan ser en dagligdag så ud nu, når du er din egen chef? Jamen, det fedeste er jo, at der ikke er en dag, der er ens overhovedet. Så jeg kan stå op, arbejde lidt, mødes med en veninde til frokost, arbejde lidt igen. Være til nogle møder, arbejde, holde fri, når jeg vil. Ja, det er egentlig det fedeste ved det, at der ikke rigtig er nogen dage, der er ens. Nej. Så også tit, så er du på spagophold og ude at rejse. Ja. Er det arbejde? Det er det jo, fordi man kan tage det med. Så, men det er det jo selvfølgelig ikke at rejse, men det er jo det, der er fedt ved, at man har muligheden for at tage afsted, fordi man bare kan tage arbejdet med på computer og telefon. Ja, så det er noget, du kommer til at gøre mere i nu, når du ikke længere har et fuldtidsarbejde? Ja, det er det bestemt. Ja. Hvornår satte du op? Fra jeg tror det vil være med sådan 2 måneder siden nu cirka. Ja? Ja. Og der stoppede du så også samme dag, eller? Jeg havde lige noget opsigelsesperiode og sådan noget. Ja. Jeg var rigtig glad for at være det sted, hvor jeg var, men det var egentlig sådan, jeg tror det er 2-3 måneder siden måske nu. Ja. Sådan, ja. Hvordan var det for dig at være på det arbejde? Sådan, altså, hvad lavede du og i forhold til sådan, nu når vi sådan snakker et normalt arbejde, sådan, hvordan følte du med timer og timeløn, og sådan, følte du, at dine timer var godt givet ud der, eller? Altså, ikke i forhold til, hvad man laver nu, men i forhold til sådan fuldtidsjob, så var det egentlig, det var et godt job, jeg havde. Ja. Det er der ikke nogen tvivl om. Det var, altså, jeg blev betalt godt og sådan nogle ting. Men jeg tror heller ikke, det er nogen hemmelighed. Det ved alle, der kender mig, at jeg har altid haft svært ved at sådan være det samme sted hver evig eneste dag. Ja. Det keder jeg mig alt for meget til. Ja. Så jeg vidste godt, at det var et midlertidigt job. Ja. Ja. Det spørgsmål, jeg tænker, alle sidder og tænker over, det er, hvem var dit største teenage crush, da du var teenager? Det var, da jeg var teenager. Ja. Jeg tror, det var Harry Styles. Harry Styles? Havde du så plakater op at hænge? Det havde jeg. Det havde du? Jeg One Direction i hele mit værelse. Ja. Var til koncerter og det hele. Der var ikke en plet på din væg, der ikke var noget? Nej. Det var der. Altså viskelæder og alt muligt. Du havde det hyggeligt? Ja. Ej, hvor vildt. Jeg var kæmpe fan. Det var jeg virkelig. Ja. Fik du mulighed for at møde dem så? Nej. Kun til koncerter, men ikke lige sådan, hvor man gik hen og gav hånd. Ej, spøg til side. Jeg tror, de fleste tænker, hvordan du har formået at bygge så stor en følgerskare op, som du egentlig har. Det er jo imponerende. Jamen, jeg har jo været med i reality. Ja. 2 omgange. Nå. Så det er der følgerne kommer fra primært. Ja. Hvad har du været med i? Jeg har været med i X on the Beach sæson 6 og sæson 7. Ja. Hvordan var det? Det var sjovt. Jeg tror igen, altså alle mine veninder ville sige selvfølgelig tager du med til det. Ja. Altså det har bare været sådan noget, jeg var lige gået fra min ekskæreste på daværende tidspunkt, og så fik jeg bare tilbuddet, og så var jeg afsted en uge efter. Så det var fedt. Det var virkelig en sjov oplevelse. Og så da de spurgte igen, så var du bare sådan, ja. Ja, jeg overvejede det faktisk lidt mere anden gang, kan jeg huske. Men så var jeg jo afsted alligevel. Ja. Hvor længe var du afsted? Jamen det har nok været en måned hver gang, cirka. 3 uger, en måned. Ja. Var det samme sted, det blev filmet, eller hvordan? Den første sæson, det var på Gran Canaria, og den næste, det var i Karibien. Ja. Og hvad så efter du kom hjem?
Altså, har det været sådan, når du går på gaden, at folk stopper dig og vil have taget billeder? Og... Altså, jeg har prøvet det. Ja. Jeg vil sige det faktisk mest, hvis jeg for eksempel er hjemme i Sønderborg, hvor jeg kommer fra, hjemme og besøger min familie. Ja. Eller hvis jeg nu for eksempel har været i Aarhus, eller et eller andet. Det er som om sådan sjællænder, de er lidt mere sådan tilbageholdende på det punkt, men altså, man er jo vant til, at folk de genkender en i hvert fald. Ikke nødvendigvis siger noget, men at de lige kigger en ekstra gang. Ja, man hører måske ens navn blive sagt, eller man ikke ser vende sig om. Eller, ja, lige præcis. Men i Jylland, der er det meget bare lige på hårdt. Ja, der siger de, er det ikke dig? Jeg vil gerne have billeder og sådan noget nogle gange. Ja, så når du lige vil have lidt opmærksomhed, så tager man lige til Jylland. Så tager jeg lige til Jylland. Ja, sådan en lille selvtidsboost. Ja. Ja, men der er også dejligt i Jylland. Aarhus, det kan også noget. Ja. Hvordan er det sådan i forhold til økonomi og sådan noget på Instagram? Nu siger du lever både af True Followers og Instagram. Altså, synes du, det er nemt at skaffe samarbejdsaftaler og blive betalt på Instagram? Det er ikke nemt, fordi der er rigtig mange i dag, der har rigtig mange følgere. Ja. Så det er ikke lige så nemt, som det var før i tiden. Så man skal virkelig have skabt, altså have nogen bag sig, vil jeg faktisk sige, for at det kan give mening. Og det er meget sådan, en måned kan være fuldstændig anderledes fra en anden måned. Ja, så det er svært at bare regne med sin indtægt på Instagram. Meget, ja det er det virkelig. Hvor meget kan det sådan svinge for dig? Jamen, jeg synes egentlig, det har været meget stabilt de sidste mange måneder. Det var også derfor, jeg har kunnet sige op, fordi jeg siger jo ikke bare op, fordi der er en måned, der går godt. Det har krævet, at det har været lidt mere sådan stabilitet. Men jeg synes, at det har svinget rigtig meget i starten, specielt første gang, jeg kom hjem fra X. Der var det meget op og ned. Ja. Og du har så en manager, der hjælper dig til at jeg har med et agency. Ja. Bruger du meget tid på det, når du så laver samarbejdsaftaler? Det er meget forskelligt alt efter, hvad det er. Men det er jo ikke, altså, det er jo vigtigt også at lægge noget i det, specielt nu, hvor der er så mange, der ligesom er om det. Men det er jo ikke sammenlignet med mit fuldtidsjob. Der er det jo ikke særlig meget tid, man bruger på det. Nej. Men er det sådan, at da du kom hjem fra, nu har du sagt, at du har været afsted 2 gange, er det sådan, at virksomhederne bare kontakter dig med det samme, du kommer hjem, eller er det sådan noget, at din agency har været nødt til at være ude og hive det hjem, for at det kan løbe rundt for dig og arbejde på Instagram? Der er rigtig mange, der altid har kontaktet. Der er rigtig mange, der gerne vil lave samarbejder, men der er også rigtig mange, der gerne vil lave samarbejder uden at betale dig. Og i starten faldt jeg lidt i den fælde, fordi det er mega svært at prissætte sig selv, og det er mega svært at finde ud af, hvor meget man er værd, og hvor meget ens profil og følgere er værd. Ja. Men når det kommer til penge, så er det noget helt andet. Så skal der lige pludselig være meget frem og tilbage, før at man kan indgå et samarbejde, synes jeg. Ja. Hvad så nu? Føler du, at du landede et sted, hvor du får altså en god betaling for de samarbejdsaftaler, du så tager ind? Ja, det synes jeg faktisk, jeg gør. Ja. Hvad sådan i forhold til fremtiden? Føler du, at der er lidt en frygt for, at man skal blive med at holde det op, eller blive ved med at kunne leve af det nu, når du sagt dit fuldtidsarbejde op? Ja, altså det er jo klart, at man går rundt med den frygt. Det tror jeg mange gør, som laver det samme som jeg. Men jeg tror også bare, det er mega vigtigt at sådan være i det nu, hvor det giver mening. Også fordi jeg kan jo altid få en uddannelse, jeg kan altid få et nyt fuldtidsjob, men jeg kan måske ikke altid lave det her. Så det er nok også derfor, jeg bare tænker, nu kører det, og så er det jo bare fedt, at jeg kan lave det. Ja. Hvad gør du sådan for at holde det op? Altså, der er jo meget det her med, at det handler om status, og man bliver ved med at stige i følgere, eller det kan også være sådan et slag i maven, når man begynder at miste følgere. Ja. Hvordan har du med det? Jeg har det sådan lidt, at for mig er tallet egentlig ikke så vigtigt, fordi hvis du har 100.000 følgere, men der kun er 5% af dem, der rent faktisk køber det, som gør, at du kan få et samarbejde, så det er jo ligegyldigt. Så for mig er det vigtigste er jo altid visninger og sådan nogle ting, så jeg mister en masse følgere, men jeg føler, at dem jeg har, som køber og så videre, de er vedvarende. De er loyale. De er loyale følgere, ja. Ja, og til dem, der måske ikke ved helt præcis, hvem du er, eller hvor mange følgere du har, hvor mange følgere har du så på? Jeg tror, jeg er 65.000. 65.000? Ja. Det er også flot. Er det alle sammen kommet af første omgang, du var med i X on Beach, eller er det kommet flere til, efter du var med anden gang? Jeg har været op på 75, tror jeg, i det hele. Ja. Og jeg tror, jeg fik 30, da jeg kom hjem første gang, og så ellers så er de kommet anden gang, så klart flest anden gang. Ja.
Hvordan føler du sådan, at man som influencer skal monitorere ens profil i forhold til at kunne tjene penge på det som influencer? Altså sådan, hvordan man skal benytte ens indhold, hvad skal man gøre for at kunne tjene de her penge, og hvordan man skal kunne tage sig betalt. Der er jo også kommet det her op med, at man kan abonnere på influencer på Instagram, og at man tager dem med over på en betalingsplatform som True Followers. Altså. Jeg synes, det er mega vigtigt, at man selvfølgelig laver noget godt content. Ja. Og det er bare mega svært at vide, hvad det er, der gør, at folk vil se dit indhold. Tit så for eksempel, hvis jeg laver en spørgerunde, så booster det helt vildt. Så jeg tror, det er mega vigtigt, det der med at inddrage ens følgere. Og ligesom få dem med på profilen, stille dem spørgsmål og sådan ting. Og det er ikke altid, jeg er mega god til det. Nej. Men jeg ved, at det er sådan noget, der i hvert fald virker. Ja. Og hvad så i forhold til det her med at skulle tage, penge for, at de skal se dit indhold? Altså i form af, at du også flytter dem over på 20 followers. Hvordan kommer du til at skelne imellem, hvad du skal poste på for eksempel Instagram, og hvad du poster på sådan noget som 20 followers, hvad de skal betale for? Jeg tror, at ens Instagram, eller for min Instagram, bliver mere stille, fordi selvfølgelig, jeg tror også bare generelt sådan i fremtiden, så tror jeg, det kommer til at være meget om penge. Hvis jeg tænker på, hvor mange følgere jeg egentlig har lavet, hvor lang tid jeg har lavet gratis indhold, eller hvad man skal sige, og delt gratis ting, så er det jo selvfølgelig fristende, at man kan tage penge for det i stedet for. Så jeg synes, det er mega fedt, at der er kommet en platform, hvor det er muligt at gøre det. Men kan det også være svært at forsvare over for andre mennesker, at du nu tager penge for det, du førhen gav gratis ud? Helt vildt. Ja. Det er der mange, der ikke forstår. Ja. Men hvad ligger der bag alt det, at man nu går hen og tager penge for det? Altså, hvordan ser en arbejdsdag ud for dig, lad os sige, når du laver alt det her med Instagram? Altså, mange timer bruger man på det, og hvad siger du til folk, når du skal forsvare dig selv over, at det lige pludselig skal koste penge? Jeg synes, det er et svært spørgsmål, fordi det er svært at forklare, fordi det er noget nyt. Og når der er noget nyt, så er det altid svært at forklare folk. Ja. Ligesom tage folk med i det. Men jeg tror egentlig, at alt det, jeg for eksempel har delt til pressen og journalister og sådan nogle ting, det er jo personlige ting. Ja. Og man kan sige, at jeg fik jo også penge, der var med i X on the Beach. Der får man også løn. Og sådan, jeg tror bare, det der med, der er mange, der deler rigtig meget personligt ud, hvor det giver egentlig måske god mening, at hvis folk er så nysgerrige på ens liv, så kan de jo også betale en for at være ærlig, eller hvad man skal sige. Ja, det er jo en form for underholdning, kan man sige, at de har brug for at høre så meget, og vide så meget, og se så meget. Lige præcis. Du betaler også til en tv-pakke, du betaler også til en streamingtjeneste. Ja. Du fortalte jo også lidt om inden, at du havde lige været i LA, og det tænker jeg også, der er mange, der er nysgerrige på. Er det også noget, du deler ud om, eller er det noget, hvor du går med kortene tæt for hånden? Det deler jeg glædeligt ud af. Det deler du ud af. Så hvorfor var du i LA, siger du? Jamen, det er fordi, at jeg ses med en fyr. Ja. Og jeg skal over og besøge ham derovre. Ja. Ja. Og hvor er han fra? Han er oprindeligt fra England, så han er englænder. Men ikke den typiske englænder? Nej, ikke den typiske englænder, har jeg fundet ud af, efter at have snakket med dig lige før, fordi de er grimme åbenbart. Nej, ikke dem alle sammen. Nej, men han er en pæn englænder. Han er en pæn englænder. Ja. Hvad siger han til alt det med sociale medier? For jeg tænker, der må da også være noget i det for ham, fordi det er jo forskelligt, hvordan sociale medier og det at leve som influencer bliver opfattet, alt efter hvilket land man bor i. Ja, han er mega støttende. Ja. Og det er også, altså for eksempel med True Followers, det sagde jeg til ham rimelig hurtigt. Og han var bare sådan, altså der har ikke været noget negativt overhovedet. Nej. Og det har man jo hørt andre kærester eller fyre, der sådan var sådan lidt, okay, hvad er det for noget og sådan, ikke? Ja. Men jeg tror egentlig, når man som kæreste hviler i sig selv, og som fyr hviler i sig selv, så burde det ikke være noget problem overhovedet. Så han er bare mega støttende. Jeg synes, du bruger ordet kæreste mange gange. Nej, vi er ikke kærester endnu. Det skal lige spørge mig, så, men det kommer nok. Ja, du venter på at blive spurgt på en romantisk måde. Ja. Ellers må han gøre det om igen. Ja, lige præcis. Er han selv influencer? Nej, det er han ikke. Han er personlig træner. Ja. Så det er jo lidt af det samme. Ja, det er noget, ikke alle forstår, at man kan tjene penge på i hvert fald. Ja. Han har heller aldrig nogensinde haft sådan et 8-16 job, eller hvad man kalder det. Nej. Så det er også mega fedt. Det er noget, jeg vægter rigtig højt. At det kan blive sådan et power couple, der kan rejse og have et frit liv. Ja, ellers vil jeg slet ikke kunne fungere i det, tror jeg. Nej, det forstår jeg godt.
Der kommer jo flere og flere sociale medier op og platforme. Nu har vi jo 20 followers, og der er Instagram, der er TikTok, der er jo efterhånden rigtig mange. Hvilken social medieplatform tror du, der sådan kommer til at vinde i sidste ende? Altså? Jeg synes, det er mega svært, fordi en platform som TikTok, det er jo helt sindssygt, hvordan du kan få så mange visninger på så kort tid. Ja. Så jeg tror helt sikkert, at TikTok det kommer til at føre en rigtig meget. Ja. Instagram, det går virkelig ned ad bakke for Instagram lige nu. Og der er ikke særlig mange likes længere og sådan nogle ting. Og så for eksempel en platform som True Followers, tror jeg også bare, altså jeg synes det er genialt, fordi der går ikke særlig mange år endnu, hvor der er noget content, der er gratis længere. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nej, det tror jeg også, du har ret i. Ja. Altså, det er jo mere det her med at finde ud af, at tid er jo den vigtigste valuta. Ja. Altså, og tid er ikke uendeligt. Lige præcis. Nej. Er du selv på TikTok? Ja, men ikke sådan helt vildt meget. Jeg synes også, at det kan blive meget telefon, hvis man hele tiden er i de forskellige, altså på de forskellige platformer. Det der med, jeg vil også gerne prioritere, at når vi eksempel er sammen med ham, jeg ses med, så når man er ude og få en middag, at det så ikke, altså hver gang skal være, jeg skal tage et billede af det, eller et eller andet. Men at man også prøver at administrere sin tid, så man stadigvæk kan hygge sig, og ellers så bliver det bare stress, hvis det hele skal foregå i en telefon hele tiden, synes jeg. Men er det ikke meget det, du skal på Instagram som influencer, at du er nødt til at være i din telefon? Jo, og så kan man sige, det er også en læringsproces, men jeg vil sige, jeg er blevet rigtig god til at navigere i det der med, at jeg arbejder så meget, og så har jeg fri. Ja. Fordi ellers så bliver det hurtigt det der med, så kan man lige sætte et billede der, man kan lige sætte et billede der, og også bare for dem, der er omkring en, det kan godt blive lidt for meget nogle gange, synes jeg. Ja. Vil han gerne fremgå på de sociale medier, eller er det sådan, at det skal han ellers ikke? Det vil han gerne, men det er nok mere mig, der har været sådan lidt, nu venter vi lige lidt, fordi folk er så mega nysgerrige, og så står det på Reddit, og så står det i Se og Hør, og så står det alle steder. Ja, og man vil også gerne bare lige være sikker på, at det rent faktisk går, før at det sådan, og så slår vi sgu op igen, eller et eller andet, ikke? Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, specielt efter at have været i sådan offentlige forhold før. Ja. Så er vi nødt til at kalde ham englænderen, indtil du gider sætte navn på. Lad os kalde ham englænderen. Englænderen. Ja. Men nu så arbejder du med Instagram, og du arbejder med True Followers. Ja. Ja. Hvordan er det i forhold til, hvordan du bruger din dagligdag? Nu siger du, at du prøver at lægge telefonen væk, når du er ude at spise, hvilket jo egentlig er normalt af det, man gør som influencer på Instagram. Hvordan er det sådan i forhold til, når du så sidder med True Followers? Altså, hvad giver bedst mening for dig som udgangspunkt, sådan både økonomisk, når du skal vælge de to ting, men også i din dagligdag, så du kan få det liv, du godt vil have, for du lægger telefonen væk? Jeg synes, det giver mening, at man er på telefonen nogle timer, og så er det ligesom der, man koncentrerer sig om det. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at man behøver ikke bruge 8 timer om dagen, som man gør på et fuldtidsjob, fordi du kan tjene gode penge hurtigt. Og så er det der med at administrere sin tid på den måde, at man stadigvæk kan få lidt af det hele. Det er jo det, der er det fedeste ved at være selvstændig. Ja. Jeg tror, der sidder der mange derude og tænker, hvad kan man egentlig tjene som influencer, og både på Instagram og på True Followers, i form af, at nu har du sagt et fuldtidsarbejde op, som de fleste derude sidder og har, og tænker, det er umuligt, man kan komme op på den indtjening. Altså, hvordan var det i forhold til dig? For nu, når du har sagt op på dit fuldtidsarbejde, er det så fordi din indtjening de andre steder er kommet over den løn, du fik der? Ja, det er det. Ja, hvis, sådan, for at det måske giver mening for folk, så i hvert fald, at altså, jeg skulle i hvert fald se, at jeg minimum kunne tjene det samme som på mit fuldtidsjob. Ja, og det før jeg sætter op. Ja, det gør jeg. Tjener du mere end det? Det gør jeg også, ja. Er det dobbelt så meget? Det er det nok, ja. Altså, du er i hvert fald god derinde, og du er også god på Instagram. Hvad kan du bedst sådan lige at lave i den der, altså sådan, både på Instagram og på True Followers? Hvad er det, der gør dig glad ved det? Altså sådan, hvilke funktioner bruger du? Hvad er det, du synes, der er sjovt ved det? Jeg synes, det er grinerne at lave content på mange måder. Ja. Og jeg synes, det er sjovt, det der med at sådan bare, altså hvordan verden er, og sådan, hvordan verden har ændret sig, det der med at se, sådan, hvad interesserer folk, hvordan får man folk med, og sådan prøve forskellige ting af. Er det først på måneden, det er bedst? Er det sidst? Kan man, sådan, hvordan kan man gøre sådan, at man holder en stabilitet af folk? Og sådan, jeg synes bare, det hele med sociale medier er bare spændende. Ja. Det synes jeg. Hvad har virket bedst for dig indtil videre?
Jamen det der, som jeg sagde før med at inddrage folk, det er helt sikkert noget, det har virket bedst. Ja. Og hele tiden sådan personligt gøre det for folk måske. For eksempel True Followers. Og sådan, man begynder at lære sine følgere at kende, og man ved ligesom, okay, han eller hun kan lide det her. Ja. Så er det det, han eller hun skal have. Ja. Eller sådan et eller andet, ikke? Så folk også føler, at man har den der personlige connection. Ja. Det tror jeg gør, at folk også hellere vil betale for det. Ja, det kan jeg godt følge dig af. Ja. Og hvad er din sådan yndlingsfunktion inde på for eksempel 20 followers? Nu sagde du, at du gerne bare vil arbejde intens nogle timer. Bruger du så for eksempel den content-kalender, der er kommet ud, eller hvordan gør du? Ja, bare i forhold til det der med, hvad hedder det nu, den der planlagte post. Ja, content-kalenderen. Ja, lige præcis, fordi så kan du, content-kalenderen, ja, så kan du nemlig, altså som jeg lige sagde, så kan du nemlig fokusere 2 timer for eksempel, altså 2 timer om formiddagen, 2 timer eftermiddagen, whatever, fokusere på det, men så kan du ligesom også sørge for, at der kommer noget op, når du så ikke er på platformen. Ja. Og det er jo genialt. Så du kan faktisk arbejde, mens du holder ferie, fordi du har planlagt det. Lige præcis. Man kan planlægge forud. Ja. Og det er jo mega genialt, fordi så ved man, lige så vel som man kan poste en YouTube-video og planlægge den, så kan man planlægge et post. Så ved man, okay, hvis jeg sidder i et fly i 11 timer på vej til Los Angeles, så ved jeg, okay, nu ved jeg, at der sker noget derinde, sådan at folk også, altså fordi det er også vigtigt for mig, at folk betaler for det, så det er også vigtigt for mig, at folk får noget ud af det. Ja, det er en god indstilling. Jeg tror også, at dine følgere er glade for, at de mærker, at du er engageret i det. Ja, det prøver jeg i hvert fald på at være. Ja, det er de nok glade for. Hvad er der egentlig motiveret dig til at starte på True Followers? Og det har været meget frem og tilbage. Jeg tror, at jamen vi har det hund i studiet i dag. Jeg tror egentlig, altså det er jo klart, at man har en mulighed for at tjene gode penge. Ja. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Altså, jeg har altid været meget, igen som folk kender mig, altså jeg har sgu aldrig rigtig været til det der leverpostejsliv. Nej. Og det har jeg bare ikke. Jeg har taget nogle chancer, og jeg synes det er mega fedt. Altså bare det der med ikke at skulle sådan møde på et job, eller have de der pligter. Og sådan, også det der med, at der er nogle af mine veninder, eller bekendte, som ligesom arbejder og går i skole og sådan noget. Det der med, de lever for weekenderne. De lever for, nu er der 1 dag tilbage til løn og sådan noget, ikke? Ja. Men bare det der med, at man sådan, det er lige meget nu, fordi man bare har en frihed hele tiden. Ja. Hvor folk egentlig, der er mange, der bare går og har det nederen hele tiden. Du tænker aldrig over, hvornår der er lønningsdag? Nej. Eller hvornår der er weekend. Altså sådan, det er bare, jeg kan hygge mig en onsdag, som folk kan lørdag-agtigt, ikke? Ja. Det lyder som et ret fedt liv. Jeg synes, det er et ret fedt liv. Ja. Man har jo også kun et liv, så det er jo også vigtigt, at du får det fuldt ud af det. Helt vildt. Ja, det synes jeg nemlig også er det vigtigste. Men hører du mange sådan fordomme omkring det så? Fordi jeg tænker, at der kan der sidde mange derude og have lidt ondt i bagen, kan man sige, hvis de hører, at du ikke lever for weekenderne, og du er ligeglad med, hvornår lønnen går ind. Ja, altså der er mange fordomme, det er der. Ja. Og jeg tror, det vigtigste for mig, det er bare, at jeg ikke går op i rigtigt. Jeg tror, det er sindssygt vigtigt, når man vælger at tage sådan nogle her beslutninger, også bare være med i reality og sådan nogle ting. Være på True Followers, at man bliver lidt mere ligeglad med, hvad alle andre tænker. Ja. Fordi så kan man ikke gøre noget rigtigt. Fordi hvis jeg så havde et andet job, så ville der også være noget forkert i det. Ja. Så der er mega mange fordomme, men jeg tror bare sådan, jeg har det federe, end at tænke på, hvad for nogle fordomme, der er om mig. Det kan jeg godt forstå. Man kan heller ikke gå og bruge hele sit liv på at bekymre sig om, hvad alle mener. Altså. Nej, så kunne man virkelig blive ved med at bekymre sig. Og jeg tror også bare, sådan dem, der spørger tit, har folk også fordomme, fordi de er mega nysgerrige, altså fordi de er mega misundelige. Ja. Det kan jeg selv huske, sådan, inden jeg startede på True Followers, bare så var jeg sådan, hvad er det for noget? Og det ved jeg sgu ikke helt, om jeg skal og sådan noget. Men det var jo egentlig bare, fordi jeg var mega nysgerrig, og sådan ikke selv turde at gøre det. Ja. Nu når du siger det, altså var det så en svær beslutning for dig at komme på True Followers? Det tog noget tid, ja. Det gjorde det. Og jeg kan huske, at jeg snakkede med en af mine gode veninder, som også er på, Teresa. Ja. Vi snakkede meget om det, og vi var meget sådan, helt i starten var vi sådan, okay, skal vi det? Og vi vidste ikke, og vi havde en masse sådan dinner dates, hvor vi sådan sagde, okay, og det kunne jo også være fedt og sådan noget. Og så tror jeg bare, ligesom da jeg tog afsted til X, så var det bare sådan, nu gør jeg det. Og man fortryder sgu kun det, man ikke gør. Ja. Og man kan jo altid hoppe af igen, altså. Ja, så du har aldrig fortrudt det? Nej, bestemt ikke. Nej, det var jo meget klart svar. Nej, det har jeg virkelig ikke. Nej, det er dejligt at høre.
Hvordan hjælper en platform som True Followers med at monitorere dit indhold og give dig nogle indtjeningsmuligheder? Meget. Altså det hjælper virkelig godt. Også det der med, at på platformen er der så mange forskellige indtjeningsmuligheder. Ja. Og det er ikke bare én ting. Den udvikler sig jo også hele tiden, så bare sådan, det er nice det der med at vide, at man har folk med, men stadigvæk at man også, altså det er bare motiverende, når man også selv får noget ud af det. Ja. Hvor Instagram nogle gange for eksempel, det kan være sådan noget, så bruger du sindssygt meget tid på en eller anden reel, og så er der bare ikke en kæft, der ser det. Men sådan på True Followers, så får du i det mindste sådan noget igen, ikke? Så det går sådan begge veje, synes jeg. Ja. Men det lyder som om, du virkelig har knækket, hvordan du skal gøre det. Altså jeg bliver klogere hver dag, eller hvad man skal sige, ikke? Men jeg synes sådan, ja, det er også noget af det fedeste, det er bare at eksperimentere med, hvordan man kan gøre det godt. Ja. Hvordan afgør du så, hvilket indhold, der skal på for eksempel Instagram, og hvad der skal på True Followers? Altså, på Instagram, der deler jeg det, der bare lige er hurtigt, tror jeg. Ja. Hvor på True Followers er det mere personligt. Ja. Så jeg bruger nok mere tid på True Followers, fordi det også giver mig bedre i den anden ende, ikke? Så du siger faktisk, at du bliver bedre betalt på True Followers end på Instagram? Ja, det gør jeg. Ja, så giver det jo også mening at lægge tiden der. Ja. Hvordan får du egentlig folk til at komme over på dine True Followers? Altså man kan sige, du deler jo stadig meget ind på Instagram. Hvordan får du så de mest loyale følgere til at komme med over på en platform, hvor de faktisk skal til at betale penge for dit indhold? Ja, det er jo svært, men fordi det er noget nyt, så folk skal også lige vende sig til det, og det er jo klart. Men altså, nu hvor jeg har følgerne på Instagram, så hjælper det jo en del at dele det på Instagram. Ja. Og så er det jo, igen som jeg lige sagde før, hvis det så kun er 5% af følgerne, så er det jo stadigvæk de mest loyale. Ja. Og så hopper de jo selvfølgelig over på platformen. Ja. Altså vi har jo gået lidt rundt om den varme gryde, eller varme grød, eller hvad man siger, meget længe. Hvordan ser økonomien ud for dig i det? Altså jeg tror, der sidder mange og tænker, okay, hvis det er mere end et fuldtidsjob, kan du rejse hver måned for eksempel? Kan du lægge til side til hus? Er det en fornuftig beslutning? Kan du spare op til pension? Er det virkelig så godt, eller er det bare nu og her, eller er det bare noget, hun siger? Og det forstår jeg godt, fordi jeg sad selv med præcis samme bekymringer inden. Ja. Men jeg vil ikke gøre det, hvis det ikke var, fordi jeg kunne alle de ting. Nej. Så ja. Så du kunne godt rejse hver måned? Ja, jeg kunne godt rejse hver måned. Det er jo igen, hvordan man prioriterer det. Men det vil jeg godt kunne. Ja. Og et af, altså økonomien er der til det. Noget andet er, at tiden er der til det, fordi du ikke er bundet på en eller anden arbejdsplads og skal tage afsted i efterårsferien, ligesom alle andre, eller hvor det var, ikke? Hvor det er dyrest. Ja, lige præcis, ikke? Så det er sådan, ja, det åbner bare en masse muligheder for at kunne gøre det der med frihed. Det er nok den dør, det åbner. Mest. Ja. Det er jo også den vigtigste et eller andet sted, kan man sige. Det er jo det de fleste drømmer om, og det de fleste arbejder for at få. Men som de kun ser måske lørdag og søndag, hvis de er heldige. Jamen, og det er det. Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Sådan, nu har vi snakket lidt om det, og du har selv nævnt det sådan en lille smule, at du er rigtig glad for alle de funktioner, der er på platformen. Men hvis du skal nævne en, hvad er så din yndlingsfunktion, og den du måske tjener allermest på? Det er nok paid messages, vil jeg sige. Ja. Og det igen, som jeg lige sagde før, det er en blanding af, at jeg tjener mest på den funktion, men også, at jeg kan personligt gøre det mest på den funktion. Fordi at man kan skabe content til den enkelte. Ja. Der er nok mange, der sidder derude og tænker, hvad betyder det? Fordi nu er der jo kommet noget på Instagram, hvor man kan få det her, hvor folk abonnerer, men de kan jo ikke tjene penge på beskeder. Nej. Så hvad betyder det at tjene penge på sine beskeder? Det betyder, at hvis der er, at jeg kan sende beskeder ud til folk med indhold af for eksempel billede, og så kan de så unlocke, altså åbne det her billede ved at betale for det. Så de får noget, ingen andre ser, som du personligt vælger at sende til dem? Præcis, og så vil det jo så også sige, at følgerne kan efterspørge indhold også. Så de kan efterspørge, jeg kunne godt tænke mig det, og sådan, okay, men det skal du nok. Altså så ved de ligesom, okay, så er det noget, jeg laver kun til dig. Ja, det lyder også meget eksklusivt. Ja, det er det bestemt. Ja. Og det er jo en genial funktion, synes jeg, igen for begge sider. Ja. Sådan, inden vi sådan runder af, sådan, hvorfor har du egentlig valgt True Followers frem for noget så som OnlyFans? Jamen, det har jeg, fordi at jeg synes, at True Followers, det gør meget godt,
Men det går ikke så langt som OnlyFans, eller hvad man skal sige. Ja. Jeg kan stå inden for at lave 20 followers. Ja. Og jeg tror ikke, jeg vil kunne stå inden for at lave OnlyFans. Nej. Eller hvad man skal sige sådan. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det forstår jeg godt. Ja. Så lad os sige, at det var OnlyFans. Kunne du stadig køre lige så mange samarbejdsaftaler og tjene på Instagram, tror du? Nej, det tror jeg ikke, fordi at OnlyFans har sådan et ry, eller hvad man skal sige, omkring sig, som gør, at der er mange, der vil hoppe fra så snart. Eller OnlyFans holder op og sådan. Det vil lukke mange andre døre, som True Followers ikke gør. Ja. Så hvad er True Followers, når man subscriber til dig? Hvad får man, hvis man subscriber til dig? Du får eksklusivt indhold, som er baseret på min personlighed. Ja. Og så er der også mulighed for selv at efterspørge det, som du gerne vil have. Ja. Og så kan jeg imødekomme det. Ja, men du har grænser. Selvfølgelig, det har jeg bestemt. Ja. Her allersidst, hvad er din allerstørste hemmelighed, du bærer rundt på lige nu, så som måske englænderen, eller er der en anden ting, folk rigtig gerne vil vide? Det er jo nok, at jeg har lidt en skjult kæreste. Som hedder James. Som hedder James? Ja. Og det er der ikke nogen, der ved? Det er der ikke rigtig nogen, der ved, nej. Der er nok nogen, der har luret den lidt, ikke? Men det... Har de siddet og gættet på alle engelske navne? Det tror jeg. Ja. Ja, men nej, det må nok være det. Ja. Må se, om det holder, men altså... Nu er det så ikke en hemmelighed længere. Nej, nu er det ikke en hemmelighed længere. Selv tak. Ej, det har været virkelig hyggeligt at snakke med dig, og virkelig dejligt, at du gad at tage dig tid til at komme ind. Selvfølgelig. Det er rart at høre, jeg tror også, der er mange, der har stillet sig nysgerrige på, hvem du er, og hvordan man kan leve så fedt et liv med spa og rejser hele tiden, som du gør. Ja, jeg er rigtig glad for, at jeg måtte komme. Selvfølgelig. Tak for det. Selv tak.